Hej og velkommen til online skolemad. Her vil jeg vise jer, hvordan I kan oprette jeres barn, hvordan I kan indbetale og hvordan I kan bestille. For at oprette jeres børn, så går I herned til højre hjørne, hvor der er sådan en rund cirkel med sådan en person på, som I trykker. Og der skal I så udfylde informationerne, for eksempel barnets navn, skolen og klasse, og I kan rulle ned her, hvis det er, ikke? Sådan der. Hvis klassen ikke er der, så er det nok fordi skolen ikke har oplyst os den klasse, så må I lige skrive til os, så får vi det oprettet. Derefter trykker I på next, og så skal I se at barnet er oprettet, så I trykker OK. Hvis I har flere børn, så går I bare det samme sted hen, og så opretter også det. Så er det i hvert fald klar. Når I så har oprettet, så det I skal gøre, det er, at I skal fylde penge ind på den her madkontos. Den her konto, som I har oprettet. Systemet er sådan, at I fylder på, og så bruger I det, der er på. Så for at gøre det, så trykker I på den, der hedder Chunk Up. Den er helt nederst ved siden af profil og ordre. Og den trykker I så på, og her så indbetaler I så, hvor meget I vil sætte på. I kan sætte 100 kroner på, eller 200, og så trykker I på indbetal. Lige nu, så virker funktionen ikke på appen, så skal I ind på hjemmesiden for at kunne gøre det. Og det står også her, men vi er i gang med at ordne det. Og så trykker I åbne hjemmeside, og så kommer I ind på hjemmesiden. Hvad der sker her, er, at I kommer ind på login-siden, og der logger I bare ind samme måde, som I gjorde før. Når I så logger ind, så kommer I så herpå, hvor I så kan trykke på Chunk Up, som står her. Den blå. Og så ruller I bare ned her. Og så går I herover, hvor der står, der kan maks indbetale 1000 kroner, og så den der blå indbetaling. Så der skriver I bare, hvis det er 100, og så skriver I indbetale 100. Det der så sker er, at I kommer ind på vores QuickPay hjemmeside, betalingsside, og der indbetaler I bare ved at udfylde det her. Jeres kortnummer og alle de der ting, ikke? Når I så har gjort det, så kommer I tilbage til her på appen, og så vil det være fyldt på. Så har I penge på. Det I så nu kan gøre, det er, at I nu kan begynde at bestille. Hvis I vil bestille til i morgen, så gør I det. Hvis I vil bestille til næste uge, så trykker I på, der er sådan en orange højre pil på, som I kan trykke, og så viser den for hele næste uge. Før I kan trykke på noget, så skal I vælge datoen, I gerne vil have. Så hvis vi nu siger her på mandag. På mandag så kommer det her frem, og der kan man så vælge dagens varme ret for eksempel. Man kan vælge bagels, man kan vælge boller, og så kan man så rulle ned, og så her. Du kan rulle ned eller trykke på de der kategorier, der er der, ikke? Så lad os sige, jeg vil have en af de her slags bowls her, for eksempel, jeg vil have den her, ikke? Så trykker du på den, og der er sådan noget lidt tekst og information om den, så man kan rulle ned også på den, og så kan man se, hvad den har, sådan noget der. Og så har vi også sådan noget her, det er ikke helt lavet endnu, men det kommer også til at være, hvor du har mere information om det. Og så kan man trykke lidt i kurv. Og så skal du se, så står der et tal. Nu er den i kurv. Den er så ved at blive bestilt her den mandag den 10. Og man kan bestille noget mere, hvis det er, ikke? Altså lad os se, noget at drikke for eksempel også. Og så tager man også en Capri-Sun måske. Og så er den også i kurven. Så har du det i kurven til på mandag. Du kan også, hvis du vil have til flere dage, altså så trykker du bare tirsdag, og så bestiller du der. Vi har en varm ret, som skifter hver dag. Du kan se her, der er lasagne. I mandags er der så kylling kaj og noget tikka kylling. Onsdag har vi noget burger. Torsdag har vi noget med kebab i bowls, som man kan få. Og så har vi også med pizzabrød. Og så fredag her, så har vi pizza. Og så kan man også bestille det, hvis man vil. Når du har valgt det, du skal vælge, så går du her til kurv.
Og så ser du dine oplysninger, ikke? Om det er lige det, du skal bestille. Derefter så øverst op, der skal du vælge hvilket barn, der skal have det. Så vælger vi for eksempel Per. Og så ser vi her, det hele kommer til at koste 33 kroner. Og du kan se, at du kan tjekke, om datoen er rigtig, den 10.11. For lige at finde ud af, for at være sikker på, at du har den rigtige dato. Og så det her, det bliver også ændret. Altså, der vil stå godkendt i stedet for vælg barn. Ikke? Og så er det så godkendt. Og så vil det komme herover på din ordrehistorik, hvor du altid kan se din bestilling, og du kan hvis det nu er en fejlkøb, eller hvis det ikke var det, du vil have, så kan du altid annullere det. Du vil også kunne trykke på handling, hvor du kan få lov til at redigere. Og her så kan du så, nu er jeg lavet lidt sådan her, ikke også, men hvis vi så siger, at jeg vil have en Capri-Sun med Monster i stedet for, og bekræfte ændring, du kan også ændre dato og sådan noget der, så vil den være ændret, så kan du se her, så er den blevet ændret i hvert fald. Hvis det var noget andet, så vil prisen også blive ret ændret, så den bliver balanceret, ikke? Det du også kan gøre, er at du kan lave den ved at der er sådan et hjerteting. Ved at trykke på den hjerteting, så ruller den ind på favoritter, og det er her. Så kan du se alle dine favoritter, du har. Og så kan du også lave en genbestilling, så du ikke behøver at gå alle de der steps ind. Hvordan du kommer på den her side, det er, hvis vi går hen på hjem, så står der ved siden af hjem, så står der ordre. Ordre, der kan du trykke, du kan altid gå på dine favoritter. Du kan altid sige, det skal ikke være min favorit mere. Så er det ikke det. Og så går du kan gå ind på din ordrehistorik, og du kan altid se, hvad du har bestilt. Og det er nærmest sådan, du kan gøre. Så har du lavet en bestilling, der er klar til den dag, du har valgt. Og det er sådan set det. Så vi har oprettet barnet, og vi har lavet en indbetaling. Og det er ikke noget, du skal gøre hele tiden. Altså, du har jo børnene, og du har indbetalt. Og hvis du har penge på, så er det bare, næste gang du kommer ind, så er det bare at vælge det, du vil have. Og så gå til kurv og confirm, altså godkend ordren, og så er den klar til den dag, du har bestilt. Jeg glemte lige at tilføje, at når I skriver barnets navn, I også skal skrive efternavn på, så det ikke bliver forvekslet med en anden eller givet forkert. I kan bestille op til 3 måneder frem. I tilfælde I ikke kan se kurv eller saldo, så prøv at lukke og åbne appen igen. Eller eventuelt log ud og log ind igen. I kan logge ud ved at trykke på de der 3 streger oppe i højre hjørne, og så tryk på indstillinger. Så skulle den gerne komme frem. Hvis I vil afbestille, eller hvis jeres barn er syg eller på tur, så kan I også gøre det. Det kan I gøre indtil klokken 6 om morgenen samme dag, hvor bestillingen skal leveres. Vi prøver at se, om vi kan sætte det op. I kan også skrive en mail til os indtil klokken 9 om morgenen samme dag, for annullering eller for noget andet. I skal bare huske, at det er jer, der skal sørge for, at hvis jeres barn er på tur, eller sådan noget der. Fordi vi giver ikke normalt refunderinger for det, hvis det er det. Så det er noget, I skal holde øje med. Tak fordi I fulgte med, og velkommen til Online Skolemor.